Dårlig ånde. Ikke lige det, vi betegner som den mest charmerende detalje ved et andet menneske. Faktisk viser det sig, at hver 5. dansker lider af alvorlig halitosis, som det hedder i fagsproget. Bo Danielsen har undersøgt det tabubelagte emne. Der er patienter, som bliver invalideret, som går hen ikke og vil gå uden for en dør og ikke vil have kontakt til andre mennesker, fordi de synes, at de har dårlig ånde. Men hvor meget betyder stanken fra munden egentlig for førstehåndsindtrykket? Den ene af disse 2 fyre har gjort sit for at opnå det, ingen ønsker. Jeg har virkelig spist nogle ulækre ting, inden jeg kom i dag. Hvad har du egentlig spist, inden du kom ind? Hvidløgsbrød, makrelmad, rå løg, for det ikke skal være løgn, og undlod at børste tænder. Han lugtede virkelig meget makrel, da jeg kom op til ham. De skal begge tale med 3 fremmede piger i 2 minutter hver. Bagefter spørger vi pigerne, hvilken fyr de helst vil lære bedre at kende. Jamen, det er jo super ledt at svare på, men det ville faktisk være Lasse, fordi han var den sidste, jeg havde snakket med dem. Okay. Jeg bedst kunne huske af dem. Christina fornemmede åbenbart hverken makrel eller rå løg i luften. Måske er ånden efter disse delikatesser slet ikke så slem, som man skulle tro. Hvad mener folk på gaden om drageånde? Det er lidt uhensigtsmæssigt, og man bliver meget generet over. Både generet og generet, hvis man skulle sige det til folk. Altså, det er ikke særlig rart, når man for eksempel sidder og snakker med dem, og man bare kan mærke den der ånde, der hele tiden kommer. Men det er da noget af det værste turn-off, der findes, tror jeg. Og det er da også lidt synd for den person, der lider af det, hvis personen ikke ved det. Ja, men generelt så synes jeg jo ikke, det er særlig rart. Men vi ved jo også, at der er mange, der ikke selv kan gøre for det. Så er det jo godt, at der findes forskellige ting, man kan gøre ved det. Det ser ud til, at der er enighed over feltet. Ufrisk mund er ikke særlig lækkert. Heldigvis kan tandlægen fortælle os, hvad den egentlig kommer af. Det skyldes, at bakterier de enten sætter sig på tænderne, i huller i tænderne eller på tungen. Og rigtig mange af de patienter, der har dårlig ånde, der er der simpelthen belægninger på tungen, der ikke bliver fjernet. Lasses midlertidige mangel på mundhygiejne er dog helt bevidst. Katrine er den anden pige, der skal tale med de 2 fyre. Hun valgte Morten med den gode ånde, men ikke fordi Lasse lugtede skidt. Selv var nummer 2, for det havde jeg mere at snakke om end nummer 1. Okay. Men jeg tror, nummer 1 han var lidt for rutinepræget i sine spørgsmål. Han var træt af at sige, at han læste jura i Aarhus. Altså. Så han virkede mere, som om han ikke gad, end ham den anden han gjorde. Okay. I disse moderne tider er der heldigvis opfundet instrumenter, der fjerner den orale hørm. Bo Danielsen har flere bud på, hvordan du eller dine kære kan dræbe de lugtende bakterier i munden. Der findes flere forskellige tungeskraber på markedet. Det her det er sådan en sjov engangsting, som man lægger hen over tungen, og så skraber man henover. Her er der sådan en flergangsting, hvor man fører den ind bag til i munden, og så skraber man simpelthen tungen, skyller den og stiller den i sit tandglas ved siden af tandbørsten. Karoline er den 3. pige. Umiddelbart lægger hun ikke mærke til Lasses hvidløgsånde. Det er i hvert fald ikke noget, der får afgørende indflydelse på, hvilken fyr hun gerne vil lære bedre at kende. Så vil jeg også sige Lasse, tror jeg. Ja. Hvordan kan det egentlig være? Var der nogle ting, sådan, udover at han var imødekommende, var der så ellers andet, du lagde mærke til? Det var bare sådan hurtigt at komme ind på samtalen i stedet for med Morten. Der var det meget sådan lidt overfladisk. Så hurtigt, der kom vi bare i gang. Med Lasse, det var sådan. Jeg tror, vores humor den kunne svinge meget godt sammen. Vores lille eksperiment viser altså, at den væmmelige munddunst åbenbart ikke betyder så meget for, hvad vi mener om et menneske, vi ikke har talt med før. Eller også skal den bare være virkelig slem, før vores næsebor for alvor føler sig generet. Men hvad gør vi, hvis vi møder en stinkende ansigtsåbning? Kommer an på, hvor godt jeg kender dem. Hvis det er min kæreste, så siger jeg, midt i sætningen, skat, du har dårlig ånde. Og så fortsætter man, hvor man slap. Hvis det er i skolen, så tror jeg, man bider det i sig. Det er ligesom, hvis folk lugter. Jeg plejer at lægge mig bare sådan lidt bagud, og bare sådan prøve at ignorere det en lille smule, og så lade det være lidt ud af samtalen. Så det er sådan, det er mest det. Ellers er det sådan, hvis det er ens venner, så kan man godt lige prikke til, og så sige til, men hvis man sidder overfor, så ved jeg ikke, et familiemedlem, man ikke har set i meget lang tid, så er det ikke altid, man lige har lyst til at gøre det. Så prøver man at ignorere det. Det er sådan lidt, kan man tillade sig at sige sådan noget, og bliver de ked af det, eller skal man bare stikke med tyggegummi, eller den er lidt svær. Hvis det er nogen, jeg kender godt, så siger jeg det til dem lige med det samme, fordi så er det oftest ikke nogen, der har et direkte problem. Så er det fordi, de har spist hvidløg eller et eller andet, og det kan alderen ved at tage et stykke tyggegummi for. Det kan være svært at fortælle andre om deres ubehagelige mundaroma, så vi søger råd hos vores ekspert. Der skal man være ærlig. Altså, ligesom at du har nogle venner, som lugter grimt af armsved, så skal du også, hvis der er nogen, der lugter af dårlig ånde, så skal du også fortælle dem det. Jeg spørger dem, om de har oplevet, at de har dårlig ånde, eller de har oplevet, at andre mennesker ligesom trækker sig lidt. Og meget tit så siger folk, ja, det har de faktisk oplevet.
men de er ikke rigtig klar over, at der kan gøres noget ved det. Så spørger jeg, om de er klar over, at man kan gøre noget ved det. Og meget tit så åbner det op for en samtale om, hvad dårlig ånde det er for noget, og hvad man kan gøre ved det. Bo Danielsen mener altså, at vi bare skal sige det, men ville vores gadepanel foretrække at blive konfronteret med problemet? Ja, det vil jeg faktisk. Så ved jeg ikke, om man børste tænder eller spise et stykke tyggegummi. Jamen nu, oftest når jeg har dårlig ånde, så tror jeg nok, at jeg ved, at det har noget med hvidløg og for mange øl og sådan noget at gøre. Og så ved jeg det godt selv i forvejen, og så prøver jeg med tyggegummi. Og nej, så ville jeg faktisk ikke synes, det var særlig rart, hvis folk de gik og sagde det til mig sådan til daglig. Nej, så tror jeg godt, jeg ville vide det selv. Så kan man nærmest se det, tror jeg. På folk i ansigtet. Ja. Det tror jeg faktisk. Så ja, det er faktisk lidt et dilemma, men det er meget det der med, altså hvis man ikke har et eller andet i nærheden, tyggegummi, tandbørste eller noget i den stil, så er det jo ikke særlig rart at høre det, fordi så er der altså ikke så meget, man kan gøre ved det.